Nu. Det er altså den der, så kommer sæben. Og der sker jo ikke noget, så længe der bare er sæbe. Det bare skiller. Jeg er også gået i gang. Det er bare på overfladen. Du skal have alt med. Hvad? Nu vil gå nu. Sådan. Finerne begynder. Er det jo klar? Ja. Så er vi og lægger hen. Nu hælder den ind, nu skulle reaktionen komme. Okay. Men det der... Så begynder Der er ikke en duble. Nej, jeg skal bare tænde. Luksus, det ligner cola. Det smager Hold råber røg op, mand. Noget røg. Godt røg. Nok. Det her var den der tølle, eller fuck det Du vælter den. Kan I se? Nej. Jeg vil godt se den lyse. Der kommer sådan nogle huller. Det kommer til at ligne sådan ligesom sådan en Halloween-kop. Kan I se det? Sygt. Nu er det mere godt. Det må du selv noget af dig. Og jeg er blik lige.